Hvad så sammen, inden videoen her lige starter, så skal jeg lige huske at sige, at jeg har i dag lanceret min helt eksklusive collab-serie i samarbejde med SteelSeries og Antisem. Vi har forladet de her mega fede musemotter, som er baseret på den helt originale QCK musemot, som er verdens mest sælgende musemot. Der er blevet solgt over 10 millioner eksemplarer af den her musemot her. Ikke lige den her, men QCK-modellen. Så den er altså kvalitetstestet ned til mindste detalje. Den har jeg mulighed for at købe, plus den store version her, som er 90x40. Den lille er 40x45 cm. Og ja, de kan fås ind på antisem.dk. Så skynd jer lige at hoppe ind og tjekke det ud og forsikre jer årets julegave. Ja så, velkommen til. Det her, det er min setup-tur 2021. Jeg er lige blevet færdig med mit gaming-studie, og jeg tænkte, at jeg vil gerne lave en masse video for lejligheden af. Men jeg tænker, at det rum her skal have en helt video dedikeret til sig selv. Så ved du hvad, lad os gå igennem alting, hvad jeg har herinde. Lad os gå igennem, hvad det kan, og hvorfor jeg har det, og så videre. Og selvfølgelig også lidt, hvad koster det, fordi I vil gerne have en pris på det hele. Det er det, I er så liderlig for. Lad os komme i gang. Hvis det er, at vi går herover til mit gaming setup, som I kan se, jeg har et setup her. Jeg har et setup herover, og så har jeg faktisk også et PlayStation setup herover ved TV'et. Så jeg har i teorien tre setups, som man kan sidde og game på. Men lad os lige fokusere på det, som jeg synes, der er allervigtigst, og det er min gaming Alpha Omega Station her. Det her har været noget, som jeg rigtig gerne vil bygge i mega lang tid, fordi som I kan se, så er der en computer hernede, og der er en computer heroppe. Der kommer selvfølgelig til at stå specs på skærmen også, og nede i beskrivelsen, hvis I gerne vil se, hvad der er i computeren. Det vil jeg ikke sidde og gå for meget igennem, om hvad der lige præcis er, men videoen her, hvor jeg bygger computeren, den har I forhåbentlig set. Og der er jo 3080 Ti i den, og så en 16-kerne Ryzen processor. Og i computeren nedenunder, som min gamle, der er 2080 Ti og så en 9900K. Så det er lige overordnet set med det. Her foran mig, så har jeg faktisk min helt nye stol. Den her stol her har jeg faktisk også lavet en video om på min gaming-kanal, hvis I gerne vil se mig snakke lidt mere om den. Men det er basically ikke så meget, det ligner ikke så meget en gaming-stol normalt, og det er det nok heller ikke. Men det er en stol, der har rigtig meget komfort, og den er faktisk også rigtig fed, fordi at det er ikke fordi, det måske ser så pænt ud igen, men den er faktisk lidt smart i forhold til, at du kan trække det her tilbage, hvilket der er mange stole, der ikke har, så afhængig af, om du har meget lange ben, om du gerne vil sidde dybt, eller du gerne vil sidde langt fremme, så kan man lidt justere det på stolen. Men rigtig lækker stol, og har virkelig god sådan komfort. Det koster så 11.000 kroner, hvilket er en del, men hvis I gerne vil se, hvor jeg forklarer omkring stolen, så bor vi kortene heroppe en gang, hvor det er, at jeg forklarer omkring stolen, og hvorfor jeg har valgt at købe den. Fordi 11.000 kroner for en stol, det er meget, når man kan få en stol til 2.000 kroner, eller mindre for den sags skyld. Setupet her engang. Det her, det er en QCK Prism musemod fra SteelSeries A, som de også har sendt mig. Jeg er jo sponsoreret af SteelSeries. Så musemod, mus og tastatur og headset, alt sammen fra SteelSeries A. Og som sagt, jeg har også lavet en musemod i samarbejde med SteelSeries, som også kan få sin bandsom på DK. Hop ind og køb den. Perfekt idé, hvis du mangler noget at give gave, eller du ønsker dig noget julegave. Hop ind og så få bestilt den, eller lige til at sige til jeres forældre, at I skal have sådan en. Fordi det er nøjagtigt den samme mod. Den er bare meget større. Musen engang, det er en RX 3 Wireless fra SteelSeries også. Rigtig god mus. Jeg havde jo en Logitech G Pro før, og det er det basically bare den samme mus, bare en tak billigere. Og så er jeg egentlig også fan af, at den bare vejer så lidt. Og så er jeg selvfølgelig også sponsoreret af SteelSeries. Så den spiller altså bare max. Der er ikke noget at komme efter der. Tastaturet, det er et SteelSeries Apex Pro 10 Keyless. Så det er uden numpad engang. Også mega lækker keyboard. Og det er jo så Pro-versionen. Det gør, at i stedet for, at den har de der click-switches der, så når man trykker ned, så er det egentlig, den har sådan en laser, der scanner, hvor langt du trykker ned. Så ind i softwaren kan du faktisk digitalt indstille, hvor meget den skal trykkes ned. Headsetet, det er et Artist Prime, hvilket faktisk er et rimelig fornuftigt headset til pengene. Det har samme lyddriver som deres 2.000 kroners Artist Pro headset, men det er så bare en kablet version, som er så lavet til ligesom competitive gaming, ligesom CSGO og så videre. Så det er faktisk en rigtig godt headset til pengene. Jeg havde et Audio Technica headset før, som er lidt mere lavet til ligesom videoproduktion og lydproduktion, så lidt mere professionel headset, men det der lever også rigtig godt op til det. Det er måske en lille smule bagud, men nu er der også et gaming headset, og det er faktisk en smule bedre i gaming end Audio Technica headset er. Så hvis I skal game, så vil jeg anbefale faktisk at købe gaming headset, for der har været lidt for hurtigt til at sige før i tiden, at et normalt headset ikke er lige så godt til gaming, for det er det faktisk ikke. Der er lige nogle ting, der lige er justeret i gaming headset. Det var alt for SteelSeries A. Så har vi selvfølgelig mikrofonen plus mikrofonarm. Det er den samme mikrofon, jeg har haft i lang tid. Det er en Shure SM7B. En rigtig god mikrofon, som er en dynamisk mikrofon, hvilket betyder, at der er meget dybde i den, og det betyder også, at den skal have rigtig meget power. Det er også derfor, jeg har blandt andet noget lydudstyr, som også giver den rimelig meget guf i guf bagfra i kablet her. Så har jeg sådan en Elgato Low Profile arm her, fordi Elgato, de har også været ude og lave nogle nye mikrofonarm. Det har de ikke lavet før, men det har de lavet nu, og den er faktisk mega god til at have det her low-key look, hvor det er, den ligesom bare stikker ind under skærmen, frem for at den stikker ind på siden af, for det har jeg været sådan lidt for vant til i mange år, så jeg vil ligesom prøve noget nyt. Hvis der man kigger under computeren her engang, så er der lidt forskellige ting, blandt andet under skærmen herover, der er en GoXLR, den er sådan gemt lidt væk. Hvis man lige kan trække den lidt frem, så kan man se her foran på displayet, der står mic, og der står musik, og der står voice chat system. Og det er altså fordi, at jeg via den her GoXLR, jeg kan justere min mikrofon og lyd og så videre og separat fra den anden. For eksempel, hvis jeg nu gerne vil skrue min mikrofon helt ned,
så gør jeg bare sådan der. Hvis jeg nu gerne vil for eksempel musik, hvis jeg gerne vil skrue helt op for musikken på Spotify, så gør jeg sådan der. Hvis jeg gerne vil skrue helt ned, så gør jeg sådan der. Og faktisk har jeg bindet knapperne her til at gøre noget forskelligt, for eksempel at musik, det vil jeg ikke rigtig gerne have til at afspille, når jeg sidder gamer, men ikke så jeg selv kan høre det, men sådan stream kan høre det. Så trykker jeg mute her, så kan jeg ikke selv høre det, men så kan stream høre det. Og det samme med system, der kan jeg også skrue op og ned for Warzone og så videre. Så herover der har vi faktisk også en Go XLR ekstra, og det er simpelthen fordi at jeg kører to PC'er, og det er lidt et avanceret kabel setup, men jeg kører et kabel fra GoXLR'en og ind i den anden, og så fra GoXLR'en ind i den der, fordi den er sluttet til min streaming-PC. Så al lyd kommer ind i den her, ind i streaming-PC'en, og så får jeg så alerts, nu har jeg lige sat stikker på her med alerts. Alerts for OBS, det kommer så ind i min GoXLR, som jeg bruger ligesom til som main. Så den er ret god at have i forhold til, hvis man skal route lyd igennem to maskiner. Man kan også godt gøre det via motherboardet, men det er top på dem. Hvis man har lidt ekstra penge at brænde af, så kan man gøre det der, men ellers så virker det også bare smidt direkte ind i motherboardet. Så har jeg to Stream Deck sammen. Jeg har Stream Deck XL hernede, som jeg bruger til min stream PC, og så har jeg en herover, der bare tilslutter min normal PC. Herfra der kan jeg sidde og kontrollere scener, jeg kan kontrollere media requests og så videre. Jeg har jo lavet helt nyt setup på stream og så videre, så derfor er det meget tomt lige nu, men den bliver ligesom udfyldt senere hen, når jeg ligesom finder ud af hvad for flere ting der skal være der på, og hvad for noget jeg mangler. Den er også meget tom, men jeg har for eksempel Spotify her, jeg kan sidde og starte playlist herfra, så det er også meget cool. Stream Deck, den kender jeg nok, men kan en masse ting med den. Alt hvad du kunne forestille dig, at du skal begynde at gøre manuelt, det kan du gøre med den der. Men det var alt på skrivebordet. Vi har skærme også. De to skærme her, dem har jeg haft i rigtig lang tid, og jeg burde egentlig bruge dem som mainskærm, fordi de er rigtig gode til at game på. Men det gør jeg ikke, fordi at jeg gerne vil spille 1080p og ikke 1440p. Det her, det er to 1440p skærme for Acer. Modelnavnet kan jeg ikke huske, det står på nogle tidligere videoer, jeg lavede for mange år siden. Jeg har i hvert fald haft en rigtig lang tid, og igen, secondskærme, de skal bare gøre det, som secondskærme nu gør, og det er at vise, hvad du skal have på dem. Det er mest skærm i midten, der skal være fokus på. Og skærmen i midten her, det er en af de helt nye Asus 360Hz skærme. Jeg vil til gengæld sige, at jeg bruger ikke 360Hz på den, fordi at mit capture card i forhold til det setup, jeg har med stream, så kan jeg ikke køre 360Hz, når jeg streamer, for den sags skyld. Så derfor kører den 240Hz, men 240 og 360Hz, der er ikke så stor forskel. Det der så er med den her, grund til at jeg købte den, det er fordi, at den har IPS-panel, som den her også har. Og det der gør, at den har IPS-panel, det er blandt andet, at du kan se under, for eksempel her, og så videre, når du kigger op og under. Hvis I bruger det på jeres egen skærm derhjemme, jeres egen PC-skærm, så kan det være, at den bliver sort, når jeg kigger under. Især hvis I har sådan en billigere BenQ-skærm. Jamen så hvis du kigger under, så bliver den sort, og det er fordi, det er TN-panel. Og TN er målrettet, kan man sige, billig gaming-skærm, hvorimod at IPS er lavet til ligesom lidt mere professionel skærm. Så har vi næsten alt på disken her. Hvis vi så lige rejser os op en gang. Så her som webcam på min stream, der har jeg et Sony A7S 3 normalt. Det her det er så et A7, det er bare ligesom et prop. Det er fordi vi filmer med det kamera, som jeg streamer med normalt. Det filmer vi med lige nu, fordi det kan tage 4K 60fps. Og når jeg sidder og streamer, så kører mit webcam 4K 60fps, men på Twitch, hvilket gør kvaliteten er langt vildere end hvad der nogensinde har set på dansk Twitch. That's pretty cool. Og den sidder selvfølgelig på sådan en Elgato mount her, som er sådan en arm, der kan holde kameraet, hvilket er mega lækker, fordi man kan sådan dreje det og det ene og det andet, i stedet for at stå på sådan en træls tripod, der fylder det hele. Så skrummer bare den fast i bordet. Mega smart. Ved siden af har jeg også noget mere Elgato, og det er lyset. Det er faktisk noget, jeg prøvede at bruge på stream i går, men det endte faktisk ikke med at være så pænt igen. Men det her, de kan kontrolleres via min Stream Deck og via min telefon osv., hvor jeg kan justere temperaturen på dem og lysstyringen, hvilket gør, at du har fuld kontrol over dit lys. Dem har jeg også to af, men de er faktisk ikke så gode igen, som jeg ligesom havde forventet. Det giver noget lys, hvis man mangler ordentligt lys på stream, så er de fucking fede og funktionelle. Men jeg har faktisk fundet ud af, at jeg har egentlig så godt et kamera og så fint lys i Trolltex-loftet og sådan noget der, at jeg bare kan køre med det næsten. Og så ser det faktisk rimelig godt ud, samt lyset fra skærmen af. Så det giver også et look, men det kommer an på, hvad man søger efter. Hvis du gerne vil have fuld kontrol over dit lys, så kan keylightsene her sagtens anbefales, udover de koster lige 1200-1300 kroner, hvilket er en del penge for folk, der måske ikke gør det som en professionel ting. Men det gør jeg jo. Jeg lever af det. Takket være jer. Hvis vi går over til computerne her engang, så har vi faktisk gjort noget smart. Nu kan jeg ikke lige helt vise bagfra, hvordan det fungerer osv. Som I kan se herinde bagved, så sker der en hel masse ting, og der går blandt andet HDMI-kabel ned i capturekortet, og så går der et ekstra kabel over i skærmen, fordi jeg ligesom kloner det på det. Man kan enten køre med pass-through eller clone i forhold til capturekort. Jeg kører bare clone, fordi jeg kan ikke få det der 240-360Hz til at virke, på grund af at capturekortet ikke er så stærkt igen. Under det, så har jeg computeren her som sagt, og den har vi faktisk valgt at skrue fast i bordet, hvor vi bare har sådan en hængsel her, totalt smart. Det vil så sige, at den her del af bordet vejer rigtig meget, men det gør rigtig meget for pladsen på skrivebordet, at man bare kan mounte det under. Fordi du har jo mega meget plads under din computer, som du kan bruge, især på den anden side af benene her, så kan man gøre det. Og fordi at tændknappen på det kan man let sidde ovenover, så har min storebror faktisk været så flink at så lave en egen tændknap her. Så den har han bare været ude på universitetet og løjet, så kæmpe skud til storebror Peter for at lave den. Totalt genialt. Og stillet her, hævesinkebordet, bordet har vi faktisk selv lavet. Jeg har en gulvmand, som har været så sød og så lakere det og slibe det osv., så det er blevet rigtig godt og glat i overfladen. Og så har vi bare smidt et hævesinkestel på. Og så kan det bare køre op og ned. Totalt smart, som en hævesinkebord nu kan. Så det er totalt genialt, at vi bare har taget det gamle. Det var faktisk mit gamle stel, jeg havde på mit gamle skrivebord. Men bordpladen var grim og træl, så nu har vi lavet en ny bordplade smidt på, og den er bare blevet så pæn.
så det er mega cool. Så det var faktisk alt for mit main gaming setup her. Hvis I godt kunne tænke jer nogle videoer, hvor jeg går lidt mere i dybden i forhold til, hvordan OBS og så videre virker. Eller faktisk, I skal lige se her, noget mega smart. Jeg har jo to computere, og så tænker jeg nok, jamen skal du så også have to mus og keyboard? Men ja, hvad hedder det? Jeg har downloadet sådan et program, der hedder Mouse Without Borders, hvilket gør, at jeg kan tage musen fra den ene desktop-PC til den anden, og på den måde kan kontrollere OBS på den anden PC. Og det kører så smooth, og det kører så effortless, at man skulle tro, det var løgn. Der er lige nogle gange, hvor det er, den tager ud af spillet og så hopper over, men det kan man godt ændre i forhold til at placere skærmen eventuelt herover sådan i forhold til, hvor Windows tror, den er. Så men det var alt for det setup her. Jeg blev virkelig glad for det. Jeg sad og streamede det i går, og det har været en fornøjelse at spille på. Jeg kan godt sige, at jeg spiller med så mange frames per second i CS og så videre. Vi lavede lige en benchmark i går, og i en benchmark-test kørte jeg 685 FPS. Herover der tænker jeg nok, hvorfor fanden er der et ekstra setup? Er det fordi jeg skal spille, eller hvad fanden er det, der går ud på det her? Nej, det er bare fordi, at jeg har haft nogle ekstra ting. Det her er min gamle gaming-skærm, og det her er en Asus-skærm, som jeg også har haft i rigtig lang tid. Så jeg har bare lavet et ekstra setup ud af det her, og jeg har selvfølgelig SteelSeries som sponsor. Så jeg havde lige et ekstra SteelSeries keyboard. Anti-musemorten her, og så en Prime Mini Wireless Gaming Mus. Så, men det er grund til, at jeg har det setup her, det er for et, for man kan sidde og spille og ligesom have det her wide angle view her. Men også for, at man ligesom kan streame PlayStation, for det kommer vi ind på lidt senere. PC'en, jeg har til den, det er en Dutro-maskine, som I nok kan huske, så lavede jeg en kampagne tilbage i august sidste år, tror det var. Hvor det var, at jeg havde den her computer her, hvor det var, at vi benchmarkede den lidt og snakkede lidt omkring hertz og så videre. Så den har jeg selvfølgelig fået ProShop dengang, skud til dem og Nvidia. Stolen her. Den har jeg fået Monster. Man kan ikke købe den, tror jeg, men jeg har den i hvert fald, og den er pretty cool. Men jeg vil sige, den er ikke lige så god komfort som den derovre. Det er også klart, når det er en gamingstol og ikke en ergonomisk stol. Men i hvert fald, så har vi Monster-skiltet deroppe også. Mega cool, og det giver mega lækker til rummet, der sådan er blevet sat lidt derop. Men det, man kan have på den computer her, det er, at hvis jeg åbner OBS, så kan jeg smide det over på, på mainstream her engang. Men så har jeg både webcam og jeg har PlayStation, så hvis jeg tænder her engang, så burde den gerne starte kameraet. Så starter kameraet herovre, og under her. Mit TV, som er et 65-tommer OLED fra LG, det var et, jeg fik sponsoreret også. Det har jeg også lavet en video om sidste år, hvor det var, jeg satte det op. Jeg har en PlayStation herunder. Så er det altså simpelthen, at via OBS derover, så kan jeg få et kamera-feed, og jeg kan få PlayStation-feed fra TV'et herover over på det OBS der. Og det OBS kan faktisk sende signalet videre over til min main-computer, altså min streaming-computer. Og dermed, så kan jeg sidde basically herfra og så sidde og streame. Så sidder man nok og tænker, Jax, hvordan bliver lyden? Den kan godt blive lidt blandet. Eventuelt kan jeg sætte en mikrofon om på kameraet deroppe, eller så kan jeg sætte en clip-on-mikrofon på, ligesom jeg har nu, og så have en afsender på. Det kommer lidt an på, hvad man skal lave, men det er i hvert fald muligt at så ligesom sætte lyd op på den måde, i forhold til, at man ligesom skal kunne bevæge sig frit, i stedet for, at man skal sidde og snakke direkte ned i mikrofonen. Men som I kan se her, ja, så har jeg kæmpe stort tv, og det er et 120 Hz tv. Så jeg vil sige, hvis man skal have et gaming fjernsyn, eventuelt med Black Friday lige rundt om hjørnet, hold øje med et LG C1, eventuelt i 48 tommer. Perfekt gaming skærm, hvis man skal op i det lidt højere. Altså, det koster også lidt, men jeg kan sige, at det er virkelig creme de la creme her. Men ja, jeg tænker ikke rigtig, at jeg vil sidde og spille så meget og så videre. Men jeg har i hvert fald en PlayStation slutter til herover. Jeg har også en Xbox derover, der også bare lige står sammen og støv lige nu. Jeg skal lige finde ud af, hvordan jeg kan slutte begge konsoller til, så det giver mening. Eventuelt med sådan en HDMI-splitter og så videre. Sækkestolen her, den ved jeg faktisk ikke, hvor jeg har fået fra. Men den er rigtig stor, og den er rigtig dejlig og blød. Så den kan man nok finde den på Google, hvis man lige giver sig 5 minutter på det. Men ja, jeg synes, det er utroligt fedt, at den måde, jeg satte det op på, synes jeg selv. Fordi det her med, at jeg bare kan sådan skifte fra scene til scene og fra sted til sted i lokalet, og så stadig ligesom streame videre, uden man skal starte og tænde en stream, det synes jeg er mega cool. Der er som sagt også en kæmpe soundbar til TV'et, samt en subwoofer, som står herovre. Herovre i hjørnet, der har I set i nogle flyttervlogs, og det har vi leget lidt med i forhold til internet. Vi har en Ubiquiti Dream Machine her, som sender ud til to access points via PoE. Det vil sige, at de sidder inde på væggen, klistret fast, og så sender internet rundt omkring i lejligheden, så der er rigelig dækning. Så kan vi se, så har vi sådan en lille EDB-kort her, i forhold til, hvor kablerne går ud henne. Og det er bare i forhold til, hvor switchen sender signalet ud igennem henne i forhold til at kable det ud til nogle port. Men der er fuld disco på derovre. Jeg vil rigtig gerne have sat en bar heroppe. Rummet er ikke helt færdigt nu. Der mangler også stadig lidt LED-lys, fordi man kan se, at loftet er ligesom det eneste RGB, der lige er nu. Jeg kan godt tænke mig nogle nanolysplader eventuelt, og så noget leafix også. Men jeg har fået sat en bar her, og så ligesom kunne lave et eller andet Jacksons fredagsbejde med herover også ligesom for at dække det af. Det tror jeg kunne være mega fedt. Så eventuelt kunne det være et DIY-projekt. Jeg kan ikke lige finde ud af at lave sådan noget, tror jeg. Men jeg kunne få en kammerat forbi og måske hjælpe med at lave det. Og så ligesom få lavet sådan en bar her med lameller foran og så videre. Og kunne stå og lave nogle drinks og så videre. Det kunne være top-notch. Man kan jo sige, at Nu skal jeg selvfølgelig ikke komme hjem til min adresse. Jeg bor også oppe på en rigtig høj sal. Nu kan I ligesom se, hvor jeg bor hen. Men prøv lige at tjekke udsigten her. Jeg tror heller ikke, der er nogen gamingrum i hele Danmark, der har en vildere udsigt end det her. Man kan se ud over hele fjorden i Aalborg, og det er altså bare pretty, pretty good. Så det er mega lækkert, og vi har gaden og Jomfruanegade og så videre, og Aalborg, det ligger lige derovre, så det er en lille gågang over broen, og så er vi derovre. Så det er også rigtig lækkert.
Gulvtæppet, som I nok også har bemærket, det er det her mega lækre. Det ligner lidt velure. Jeg ved faktisk ikke, hvad det er, men det hedder Highline, som er sådan lidt noget kort gulvtæppe, som er virkelig, virkelig blødt. Det er lidt svært at holde. Man skal lige sørge for støvsugt, for man kan godt se, at der kommer noget snavs ned i. Men det er et virkelig lækkert gulvtæppe, og det tager også rigtig meget lyden, fordi at, you know, akustik gulvtæppe. Udover det, så er der også akustik i loftet. Og det er fordi, at vi har sat Trolltex-plader op i hele loftet, hvilket giver en rigtig god akustik. I er nok vant til at se sådan her op i daginstitutioner osv. eller på skoler. Så har de ligesom det her blege beige look, frem for det her mega sort look her. Men jeg synes virkelig, det giver noget til rummet at have sort loft og sort gulv. Mine forældre og sådan noget der, de var lidt mystiske med, at jeg ligesom lavede det her, men jeg synes, det er blevet så utrolig fedt, så jeg er slet ikke utilfreds med det på nogen måde. Der er så ikke mere i det rum her, at jeg kan vise jer. Jeg har lidt gået igennem det hele. Hvis I føler, at jeg mangler at fortælle et eller andet, eller snakke om et eller andet, så gerne skriv ned i kommentarfeltet, så kan jeg eventuelt lige svare på de enkelte spørgsmål omkring, hvordan tingene fungerer. Der er så mange ting at gå igennem, blandt andet hvordan det her streaming setup det fungerer i forhold til lyd frem og tilbage. Det kunne man godt lave en hel video om også, hvis du kunne være interessant at se. Der er nok ikke mange af jer, der får brug for det, men hvis I synes, det kunne være interessant, så også gerne skriv ned i kommentaren, for så kan jeg også godt lave en video omkring det. Og ellers så ja, så glæder mig til at lave en masse indhold herinde fra. Man kan sige, at der er rimelig meget plads herude i midten, hvilket også betyder, at vi skal optage nogle former for unboxingsvideoer osv. Jeg har også kameramanden på nu, fordi at mig og min roomie optager videoer sammen og redigerer videoer sammen. Så det er mega fedt, at vi har fået stablet det her på benene. Der kommer til at være så meget fedt content, og jeg glæder mig utrolig meget til at vise jer det. Det her det er ikke den sidste video for lejligheden af. Vi kommer stadig til at lave nogle flyttevlogs osv. Men vi tænkte lige, at hele gamerummet lige skulle have sin egen video, før det er, at vi viser, hvad der kommer til at ske i andre rum. Så husk nu at så være subscribe til kanalen, og så være klar på de fremtidige videoer for lejligheden af. Husk at vise et like på den her video her, hvis vi lige kan ramme 5.000 likes. Hvis I synes, det er det fedeste setup, gamingrum, som I nogensinde har set, smid lige et like. Og så lad os ligesom ikke ramme 5.000 likes på den her video her. Det kunne være sindssygt. Og hvis det er, I gerne vil have, at jeg ligesom ser jeres setups eller tjekker dem ud, så husk nu, at jeg har en Discord-kanal, som også gerne skulle stå hernede i beskrivelsen og her på skærmen. Hop ind på min Discord og hop ind i rummet med gaming setups, og så smid jeres gaming setup derinde, for så kan det være, at jeg reviewer det på stream, og det kommer op på gamingkanalen på et tidspunkt. Og i hvert fald, så har jeg ikke så meget mere at sige. Husk at tjekke mine andre kanaler ud, Jack Second og Jacks Gaming, hvis I gerne kunne se noget indhold fra min Twitch-serie og noget gaming-indhold. Og så ses vi bare i den næste video.